Udgangspunktet for push-up plus er planken. Det vil sige, det er en øvelse, man laver, mens man står i planken. Og på den måde så træner man mere end det, man normalt gør i planken, hvor man egentlig bare træner maven og hele koremuskulaturen. Det vil sige, at udgangspunktet er en planke, der er ordentlig. Og en planke, der er ordentlig, udover at den skal se rigtig ud, der er mange, der går op i, om det skal se sådan eller sådan ud. Det er ikke særlig vigtigt. Det vigtige er, hvad man bruger, mens man gør det. Hvis jeg svejer meget i ryggen og hænger som den her, så kommer jeg bare til at hænge i nogle faste strukturer, uden at bruge ret mange muskler. Så jeg kan selvfølgelig stå her i lang tid, men jeg får ikke rigtig noget ud af det. Så ryggen skal rettes ud, og det gør den ved, at man spænder hen i maven. Der er også nogen, der instruerer meget med at spænde i ballerne. Lige for tiden, så er jeg tilhænger af en skole, hvor man prøver at skille de to ting lidt ad. Og sige, at her skal vi have spændt på forsiden, og bagsiden har egentlig ikke noget at gøre i den her spænding, selvom at den gør det samme. Så det vil sige, at udgangspunktet er at kippe bækkenet så meget jeg overhovedet kan, så ryggen næsten runder her. Måske lige give den et lidt slag, og så ligesom stræk og sænke ned, så hænger nogenlunde lige her. Nu har jeg en meget, meget stor spænding inde i min mave, der gør, at det her i forvejen er en hård øvelse, og jeg ikke vil kunne stå ret længe på den her ulidelige måde. Men her foregår push-up plussen så sådan her, at jeg synker ned mellem mine skuldre, og så løfter jeg min krop op sådan her. Så det eneste jeg gør, det er, at jeg løfter min krop mellem mine skulderblade. Og nu vejer jeg jo ingenting, så jeg får ikke så meget ud af at løfte min krop op. Og jeg skulle gøre det med en vægtstang, måske liggende, eller med noget vægt oven på ryggen. Men hvis man er en lidt tungere person, så er det klart, at så bliver det meget, meget hårdere at skubbe kroppen væk op mellem skulderbladene. Man skal simpelthen bare forestille sig, at der er et eller andet punkt op mellem skulderbladene. Det skal så højt op mod loftet som overhovedet muligt. Men det her har jeg set mange gange. Det er meget, meget vigtigt, at man ser den her planke, den her lige form, som hele kroppen har, som uændret under hele push-up plussen. Jeg kan mærke til, hvordan der ikke sker noget med min hofte. Hvordan der ikke sker noget længere med min ryg. Det eneste, der sker, er, at jeg tager hele planken, så at sige, og løfter op, mellem armene, ved at skubbe hænderne ned mod gulvet. Det er push-up plus, og det er selvfølgelig en kanon øvelse, hvis man oplever, at det er hårdt at lave en 8-15 stykker af den. Hvis man oplever, at det er meget, meget nemt, så er det klart, så skal der på en eller anden måde mere belastning på. Men du kan prøve at starte med at gøre det på den her måde.